Men der var han ved at køre grøften på den anden side, fordi han så prøvede at simpelthen græsse. Jeg tror sådan set heller ikke, det var deres biler. Jeg er ikke helt sikker på, om det kun fungerede til persontransport, eller om der også var noget prostitution indover. Jeg kigger ud på siden, og så ser man den her hund, der hopper op mod ruden. Jeg var jo faktisk 34 år gammel, før jeg overhovedet sad på en flyver, og Malte var helt op at køre over det, så han inviterede mig til den græske ø Skiathos, som var en kæmpe fejl, for den forelskede vi os jo temmelig meget i, og har været rigtig mange gange tilbage. Ja, så fejl og fejl, det var jo... Ja, det er rigtigt. Det var nok det, der sparkede vores rejselyst. Ja. Jeg har hele tiden haft rejselyst. Ja. Sådan. Ja, at se nogle ting. Præcis. Men du kom ud at rejse, og kom til Skiathos. Ja, og derfor har vi jo glædet os til, at vi også skulle til mere af Grækenland. Ja, for fanden da. Og for at komme til Grækenland, så er man jo enten nødt til at køre østover, over i østlandene, sådan lidt ud fra EU, og så ned i EU igen. Eller også, så kan man tage en færge fra det sydlige Italien. Og vi har jo hele tiden haft sådan lidt antipati mod at tage til østlandene. Og det betyder ikke, at fordi vi har set rigtig, rigtig mange lækre rejser fra østlandene, og folk rejser til østlandene, og det er super fedt, men vi har bare sådan lidt de der smukke ting og så videre. Rigtig smukke. Men vi freecamper jo praktisk stadig altid, og elsker at være sådan uden for byer og så videre, og vi orker bare ikke at skulle kigge os over skuldrene hele tiden for at se, om kan vi holde her, og er der nogle banditter her, fordi... Vi har fået nogle historier fra folk, der har freecampet i Østeuropa. Og det er ikke alt sammen lige lutter i dyn. Nej. Det er det altså ikke. Og vi mødte jo også dem der, de havde fået kidnappet deres autocamper faktisk. De havde kørt på en landevej, hvor nogle stykker havde dyttet af dem undervejs, og til sidst så jeg parrede ned under bilen, og de måtte ind til siden og så videre. Og til sidst så valgte de så at køre ind til siden, og så kom der så en. Det kan de jo se bagefter, at nogen har smidt olie ind under bilen, men i hvert fald så lækkede bilen, og den ene havde en fætter, der havde et værksted og så videre, og de tænkte, det var super fedt, og den blev kørt op på en lift. Og så skulle de betale for at få den ned, for der var jo ikke noget galt med den, så de endte med at betale. Det kom omkring 30-35.000 for overhovedet for deres bil. I danske kroner. Ja. Og det har vi ikke rigtig orket, at sådan noget skal vi udsættes for. Så derfor valgte vi, at vi ville tage færgen fra Italien og til Grækenland, i stedet for at køre hele vejen rundt. Og ned fra den sydlige østkyst i Italien, der ligger den her Bari. Ja. Og fra Bari kan man tage en færge direkte over til Grækenland. Og det prøvede vi. Altså, vi prøvede at bestille en billet. Og det var altså, deres computersystem var ikke helt opdateret. Så når man gik ind på deres hjemmeside, kunne man bestille. Man skulle bare sige, hvilken dag, hvad tidspunkt, og hvor lang var bilen, og hvor mange var derude. Ja, og når alt det var gennemført, så kom der en lille prik op, der sagde, bup, der er ikke tid den dag. Kunne du tænke dig en anden dag? Ja, det kunne man godt. Så gik den tilbage til start, og så kunne man starte med, hvor stor er bilen, og hvor mange er der med. Og efter at have gjort det 4-5 gange, så tænkte man, nej, det kan ikke være rigtigt. Det er nemmere at ringe. Det må være nemmere at ringe. Ja. Så jeg ringer op og får fat i en sød dame, som spørger mig om, hvad dag vi kunne tænke os at tage afsted. Det ville vi jo gerne torsdag, for eksempel. Ja, jeg tror, det var en torsdag. Og hvor lang er jeres bil? Den er så også. Og hvor mange personer er der med? Så siger hun, hvad tid vil vi gerne afsted? Der er desværre ikke nogen, plads. Nå, for så, hvornår kunne I ellers? Ja, det ved jeg ikke, fredag, øjeblik, ja. Så meget hurtigt, så viste sig, at hun sad med præcis det samme system, som vi havde siddet med. Og der blev vi jo sådan lidt... Nu kan det være nok. Så må det være nemmere at køre ned i færgelejet, og simpelthen få billetten direkte ud som man kunne i gamle dage. Ja, op til disken og sige, vi vil godt have en billet over til Grækenland. Ja. Det viste så at være inden for sæsonen, så det var meget, meget svært. Og de havde samme system. Ja. Så, men så sagde de, at der er faktisk nogen, der sejler til Albanien. Ja, simpelthen fra Albanien, og så lige kører ned i Grækenland. Og der kiggede jeg jo lige på kortet, Albanien, det er lige over
Det er lige og lige en 8 timers sejlads over, og så kan man køre lige ned til den græske grænse. Og det var faktisk ikke helt, det var billigt nok. Ja, det var fint nok, og så var det, vi planlægger jo ikke så meget, så vi ville jo faktisk bare til Grækenland nu, ikke? Sådan var det bare, vi skulle ikke vente på noget, så vi skulle. Men den sejler i morgen, sagde jeg. Ja. Den sejler i morgen, og det var klokken 10, halv 11, at den sejlede. Ja. Og så vi måtte overnatte, vi kunne godt overnatte nede på færgelejet, det måtte man gerne, ja. Der ved parkeringen, inden man skulle afsted. Og det gjorde vi, og det var også lidt en oplevelse, fordi det, der fik altså, vi også set nogle ting i hvert fald. Ja, det var sådan en færge over til Albanien. Og man skal ikke sige, at, og det gør vi heller ikke, altså det må vi virkelig, fordi når vi møder mennesker, så møder vi dem som nye mennesker, så det er ikke fordi, at vi dømmer alle mennesker, og alle albanere er ikke kriminelle. Nej, der er godt i alle mennesker. Ja, der er godt i alle mennesker, så det må I virkelig ikke tro, fordi sådan er det ikke. Men til gengæld så er det også nemt at spotte lidt dem, der er lidt ulne i gaden, ikke? Og mens vi holder der. Ja. Det var fede biler, der kommer og skulle til Albanien. Luksusbiler, det var virkelig luksusbiler, der skulle til Albanien. Og det var både fra Schweiz og Frankrig og Tyskland. Ja, ja, og det var nogle sprøde biler. Rigtig sprøde biler. Audi og Mercedes og... Ja. Der var nogle rigtig fede biler imellem. Ja. Det eneste var lidt, det var de her chauffører, der havde de her biler. De glædte sig i hvert fald ikke, ligesom bilerne. Nej, det afspejlede ikke, at det var deres. Nej, det gjorde det ikke. Jeg tror sådan set heller ikke, det var deres biler. Men det virkede så til gengæld som om, at de mødte hinanden tit nede ved her færge. Ja, ja, de kendte hinanden. Med nye røde biler, de kendte hinanden. Og stod sådan noget, nå, hvad har du i dag? Ja, men der er den her BMW herovre og sådan noget. Så det var vi helt forstod jo ikke, hvad de sagde, men det var i hvert fald sådan, det indikerede. Det var, nå, fed, en sprød øse, du er med der. Ja, ja, har du set min, og den har, ja, ja, ja. Og der stod de ellers og snakkede og viste biler frem. Så der var jo ikke nogen tvivl om, at det var biler, der var stjålet op i Europa. Ja, og var faktisk på et tidspunkt i Tyskland, der var vi lige op ad den polske grænse og holdt på sådan en tankstation og skulle overnatte. Og så ser vi pludselig en bil komme rigtig hurtigt kørende ind. Over til en bil, der bare holdt parkeret og sådan noget, holdt der i evighed og pillede pladerne af og kørte derfra igen. Det var også en meget sprød bil. Den byttede lige plader med den der. Ja. Og ved et rent tilfælde, så kommer der en politibil kørende ned igennem lige efter de her kørt, og vi stopper de her politifolk og siger, prøv at høre, det her har vi lige set. Og så spørger de der tyske politimænd om hvordan de lignede, så de ud. Lignede de østlændingen? Og så var vi, ja, det gjorde de. Nå, så er der ikke noget, vi kan gøre. De er nok allerede de er over grænsen. De er over grænsen. De er alt for hurtige for os, og det sker hele tiden. Så det er jo ikke bare noget, vi finder på. Politiet oplever det også hele tiden, at der simpelthen bare bliver stjålet biler. Ja. Nå, men vores færgetur. Ja. Fordi vi får overnatten. Og altså, først er færgen faktisk forsinket. Ja, ja, den var lige forsinket en halv time, tre kvarter. Ja. Men der var jo samlet mange biler, der skulle ombord på den her hotel. Hold op, det er alligevel mange biler. Men det viste sig også at være et gammelt containerskib, som lige havde fået en gang maling og var blevet shinet lidt op ude på. Og holdt vi så i kø for at komme ind på færgen? Ja, der holdt vi jo simpelthen i 6 rækker med biler. Og der har nok været 200 biler eller så. Der var rigtig, rigtig mange. Så man ser et dansk færgeleje, så holder man i rækker. Så holder man i rækker. Og så kommer der en af de her i gul vest ud, og så lidt ligesom på sådan en forfold, så åbner han porten, og så siger han, andale, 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 og så ser du fuldstændig ligesom forflokken, og siger, jeg skal først ud af græs. Så var der ingen køkultur mere. Så var det bare. Den, der kommer først. Et kaos. Det var, og folk, der var ikke så meget dytten, det var bare, vi maser os lidt, så maser vi lidt der, og så videre. Så det var lidt sjovt at være midt i sådan en forflok af biler. Der maser for at komme igennem, og vi tænkte, der er tid nok, altså den er lidt forsinket, men vi når det jo nok. Fordi vi vidste godt, der var 8 timers sejlads for at fremme. Ja. Da vi kommer ombord, tænker, det var alligevel godt nok. Vi har nogle billeder fra, at han holder på et af de etager, der var indenfor. Hold op, der var meget plads. Det var godt nok stor, den båd. Ja, det var den. Det var ikke en båd. Det var kæmpe containerskib. Ja, kæmpe containerskib. Ja. Som så er blevet bygget op til at skulle være en personfærge. Så,
Så den her lounge der, man kommer op i... Ja, ja, man, allerførst så pakker man jo de ting sammen, fordi man vidste 8 timer. Vi skal have noget at spise, vi skal have noget at drikke, og vi skal have underholdning og så videre, ikke? Lige så godt gør det så billigt som muligt. Der er ingen grund til at gå i kantinen, som der ikke var noget af. Nej, det var der ikke. Der var nogle spillemaskiner. Ja. Og der var vist en vendingmaskine, hvor du kunne trække noget chokolade og en flaske vand eller noget. Det var vist, hvad der var. Ja. Og ellers så, ja, så var det en stor lounge. Jeg er ikke helt sikker på, om det kun fungerede til persontransport, eller om der også var noget prostitution Nej, det var der ikke. Men det lignede grangivel et bordel for 80'erne, der er med rødt velure og cozy belysninger. Det var virkelig et gammelt, lidt lusket hotel med det gulvtæppe der og så videre. Og den, men vidt med det. Det var lige meget. Var jo så vidt. Men vi havde jo ikke været i den tur før. Og vi kunne godt se dem, der havde været på den her tur. De vidste godt, man skulle hårde. Man skulle hårde de stole, man kunne. Ja. Og pladser, der overhovedet var. Så når folk kom og tog en stol, ja, det er selvfølgelig. Vi skal jo kun bruge en hver. Men det viser sig, så stiller de jo de her stole sammen og laver senge, så de kunne sove. Dem, der ikke lige sov på gulvet. Ja. For det var 8 timer. Det var altså en lang sejlads. Og det. Og vi var praktisk taget de eneste, der ikke var albanere på den her færge, og meget hurtigt kunne vi så også godt se, at vores ting var meget interessante. Vi fik varme øjne i hvert fald. Folk rundt om kigge, hvad er det, I har af noget tablet, og hvad er det, I har af jeres poser osv. Så det endte faktisk med, at på den her 8 timers sejlads, der sov vi lidt på skift. Ja. Mens den anden ligesom holdt fast i alle vores ting, sådan havde arme inde. Og man gik ud og tisse, mens den anden sov. Ej, det man gjorde man ikke. Til man var vågen, så man ligesom havde hånd om for ens ellers ting. Havde vi mistet det hele. Så tror jeg nok, vi havde mistet det. Ja, og igen, vi bedømmer ikke alle mennesker, men sådan var den her overfart, og sådan var det. Ja. Skidt med det. Og vi kommer... Men det viser sig så, at en ting var, at den var forsinket. Og der blev så også kaldt over højtalerne, at der havde været, altså der var lidt uvær, eller man måtte sejle i hvert fald en lille omtur. Så den her tur på 8 timer, den blev til 9,5. Og da vi så skal fra bord, så tænker vi, nu er klokken altså også. Nu var klokken ved at være 11 om aftenen. Ja. Halv 12, tror jeg, den var. Nej, så meget var den ikke. Den var 10, halv. Det var 10 eller halv 11. Det var deromkring. Klokken var i hvert fald mange. Ja. Og vi tænker, så kører vi lige fra bordet, og så finder vi et eller andet sted og freecamp, så vi lige kan få sovet. Men vi har ikke sovet meget på den tid, på den tur der. Vi er jo sådan redbrækket af at sidde på en stol og sove. Men vi kører fra bordet og kører lidt derudad. Og selve den her færgeby og sådan noget, var ikke noget synderligt. Der lugtede, ikke? Der lugtede lidt af skrald. Ja, og tænkte, det må være, fordi der er nede i havnen, og der er sikkert en masse... Ja. Så, og der var heller ikke rigtig mulighed for at holde i fred, som man siger. Så vi kører derudad, og tænkte, så finder vi en lille by på vejen. Ja. Altså, der er trods alt et stykke. Der er meget på nogle 100 kilometer. Og nu er Hymer, han er jo ikke den hurtigste, men han er hyggelig. Så det går så hurtigt, som det nu kan. Og vi kører derudad, og tænkte, at der kommer en lille by her lige om lidt. Fordi lige meget hvor vi kørte på vejene, der var ingen gadebelysning. Det var helt mørkt. Så den her hovedvej, landevej, var jo helt mørk. Ja. Så vi tænkte, vi venter til, vi kommer til ind til en by. Og faktisk den første by, vi kommer til, det første, der kommer, det er sådan en stor tankstation, der lyser op. Og der var det som om, at folk stod... Altså, vågnede de lige op, husker vi lige her vores... Med telefonerne, og så... Helt sultne, altså. Der kommer nyt kød der. Der kommer noget kød der, så, og tænkte, det var... Nå, okay, det var da... Og fordi da vi så kommer lidt længere ind i byen, det var en lille bit by, så kommer vi til noget beværtning, hvor der så sidder nogen udenfor os. Og de sidder sjovt nok også med deres telefoner. Ja. De sidder ikke at taste, og de sidder ligesom, lige... de ved, at vi kommer. Og så kigger de, og så lige så sultne så de ud. Og det var... Og jeg tænkte, nej. Og så kørte vi videre,
Og så oplevede vi faktisk det samme i den næste by, ja. Hvor at der også ligesom stod folk og ventede i byen. Det var lidt som om, at det var en telefonkæde, de havde. Ja, nu er der nyt kød på markedet, ja. Eller et eller andet. Ikke? Så vær lige opmærksom på den her fine lille camper, ja. Der kommer kørende. Og vi var de eneste på vejen og sådan noget, fordi det var så sent om aftenen, og der var så forbandet mørk. Og så kører vi ud på sådan en landevej, hvor lige pludselig kommer der en gammel ramponeret pickup truck. Det var faktisk lidt senere, fordi nummer to by, da vi skulle da vi kører, hvor vi tænker, det dropper vi det her. Så, så må vi se, om vi kan finde en plet ude på landet. Og i det vi kommer til bygrænsen, eller hvad man siger, så lige pludselig så hører vi de her en flok hunde, der kommer væltende. Kommer, jeg tror der har været en 6-7 heste, var jeg sige. 6-7 hunde. Ja, den ene af dem, det var sådan en stor mastiff, tror jeg. Den var eddermame stor. Ja. Altså og det var sådan så, at vores vinduer, de sidder temmelig højt oppe. Kan I se, de sidder heroppe. Og så sidder vores vinduer ude i førerkabinen også. Ja. Og så havde vi bare på begge sider af Hymer, løv der bare, altså løv i vores fart, løv der bare sådan nogle vilde flokhunde ved siden af, og bare op til vinduerne. Ja, jeg kigger ud på siden, og så ser man den her hund, der hopper op mod ruden. Så var bare sådan noget med at lukke vinduerne, mand, der er du rigtig klog, mand. Og faktisk så siger jeg jo til Eva, fordi de blev sådan, nærmest som om de ville, de var trænet til at stoppe os eller et eller andet. Men jeg siger til Eva, at vi er jo glade for dyr, vi elsker dyr. Men hvis det løber ud foran, og den bliver kørt over, så kører jeg altså bare videre. Fordi, og jeg elsker dyr virkelig meget, og jeg var bare helt med på den der. Ja, det gør fordi vi skal ikke ud og redde nogen hund i de der vilde hunde. Nej, det var helt sindssygt. Så var vi blevet spist. Men vi fik kørt fra dem, og så var det bare ud af landet. Ja, og så faktisk så var der også en vejsidebåd. Jamen det var, da vi kommer længere ud og tænker, nu er vi sådan et godt stykke ude. Der var en lille smule trafik, og klokken var trods alt ikke mere end der var en halv ton eller sådan noget. Fordi der vi kørt i halvanden time eller mere. Og så lige pludselig. Ja, så er der bare sådan en røg hen over vejen. Og så meget, så vejen er fuldstændig dækket. Og så kunne vi se, at der var brand ude i, og vi er jo ude i grøften, og vi er jo vant til, at der kan være brænde fra Italien og sådan noget. Ja, og der er ikke noget gadebelysning. Nej. Så det der, du kommer, og lige pludselig så er vejen indhyldet i røg. Ja. Og man tænker, du bliver nødt til at ligesom bremse lidt ned og køre meget langsomt, fordi så bliver sikkerhed meget, meget. Og normalt er det sådan, når vi er i Spanien eller Italien eller lignende, så stopper man så altså. Stopper man fordi så er der, og så skal man have ringet til politiet og brandvæsenet og sådan noget. Ja. Men meget hurtigt kunne vi se, at det her bål, der var lavet i siden, det var faktisk, eller ja, det var nemlig lavet. Det var ikke opstået af sig selv. Det var et bål, der var lavet, decideret til at få sådan nogen som os til at stoppe. Ja. Så vi var bare, vi skal ikke stoppe for det der. Det var lidt pusseløjeligt. Der var en halv meter fra asfalten, der var lavet et bål, hvor der ligesom lå det var bygget, det bål der. Ja, så vi tænkte, nej, det er et træ, det var bare igennem. Vi kører videre. Bare igennem, ikke for lav fart og så videre. Ja. Vi fortsætter. Og det har jo så nok været lidt irriterende for os. Nu har de så prøvet med bål og sådan noget at få os til at stoppe, så lige pludselig så kommer den her gamle pickup truck. Ja, der kommer vi så langt ud på landet, og der var ikke andre biler overhovedet. Og igen ingen gadebelysning, der var bælragende mørkt, og så den her gamle pickup truck, der kommer ind foran os og ligger lige foran os, mens vi kører. Og Malte prøver flere gange. Ja, fordi han bremser jo ikke som sådan. Men han sænker farten. Ja. Flere og flere gange, så begynder han at køre langsomt. Og jeg tænker, det var det irriterende, så prøver jeg at overhale. Og så i det, jeg kommer sådan ud i overhalingsbanen, eller hvad man siger, over i modsatte køre, så sætter han farten op. Ja. Så, og Hymer er jo langsomt, hvad man siger. Ikke? Så det gik ind om. Okay, så lad ham komme først. Så i det, jeg kører ind bag ham igen, så kører jeg langsomt. Ja. Så. Og til sidst. Meget hurtigt. Ja, til sidst, efter at have prøvet at overhale ham 4-5 gange, så gik det op for os, at han egentlig prøvede ligesom at få os hen i meget langsomt tempo til et sted, hvor vi måske lige kunne stoppes og skrælles. Der var et par gange, hvor jeg prøvede at skulle overhale. Der trækker han med ud, så jeg absolut ikke kunne komme ud og overhale. Ikke? Så trækker han med ud. Ja. Og så er det, jeg tænker, så sænker jeg farten. Så sænker jeg farten rigtig meget. Og så giver jeg ned,
og så tager jeg ud, og så kunne han godt se, så var jeg så langt fremme. Men der var han ved at køre grøften på den anden side, fordi han så prøvede at simpelthen presse os. Så prøvede han at presse igen, for at jeg ligesom skulle, og så tænkte han, nej, jeg bliver ved med at give gas. Og det var uhyggeligt. Ja, det var ikke. Det var fandme ikke sjovt. Altså, der kunne vi udmærket godt finde ud af, eller se, hvad meningen var med de her forskellige ting, som vi havde været udsat for. Så vi tænkte, vi skal godt nok ikke stoppe i Albanien. Altså, det er i hvert fald ikke den bil der, fordi hele den kyststrækning, den har åbenbart bare været sådan nogen, der targetede sådan nogen som os, og skulle have os ind til siden, så de kunne stjæle, hvad der nu var i bilen. Så vi kørte bare. Så tænkte vi skal bare til Grækenland. Vi fortsætter bare. Vi skal ikke sove nogen steder, det ved jeg, og jeg var træt. Og jeg sad med hvide knor, fordi at det var bare mega uhyggeligt, så det var bare... Hold nu kæft, alt hvad vi havde hørt dårligt om Albanien og andre ligesom, Island, det var faktisk ganske rigtigt. Ja. Det kan godt være, der er smukt i de store byer, og der er nogle flotte ting osv., man skal se. Men vær lige opmærksom, hvis man tager ud af landevejen, ikke? Og gør det i dagslys, fordi det der, det virkede altså meget... Ja, det er også meget fornuftigt med dagslys, fordi det der med, at der ikke var noget lys på gaden, og så de her bjergsider... Jamen, da vi kommer godt derudaf, så kan man jo godt se, at hvis man går ind på et kort, så kan man se, at før Grækenland, når du kommer op fra Albanien, så kommer der en bjergkæde. Det er ligesom, når du kommer til Pyrenæerne, eller du kommer ved Alperne, og så der er en bjergkæde, der ligesom deler, og dem skal du op over. Og det er igen uden gadebelysning. De har så også sparet væk sådan noget som autoværn. Ja. Sådan noget som små reflekser. Ja. Det er bare en grusvej, der er... Nogle steder var der asfalt. Ja, det er rigtigt. Nogle steder var der asfalt. Men har man det lange lys på, så er det eneste, du ser, jeg kunne se, det var en bjergside her, og mørkt. Ja. Bare mørkt. Så man vil jo godt, hvis du kom længere ud, fordi hver gang der var et sving, så kom lyskejlen ligesom op, og så kunne man se trætoppe. Så der var kun én vej. Ja. Det var lige ned, eller ind i bjergsiden. Så det var normalt, ville vi jo have stoppet, fordi sådan et sted har man ikke lyst til at køre om natten. Men vi turde jo så på den anden side heller ikke stoppe, så det var sådan pest eller kolera. Ja, enten så rører vi i der, eller også så klarer vi det. Ja, præcis. Så det var lidt mere stille og roligt, og hen over bjergene. Ja, ja. Og der er heller ikke nogen forfølgere, det gad de ikke åbenbart i mørke. Ej, der vidste de godt, nu var vi for langt væk. De ventede måske bare på, at de kunne samle os op dernede. Ja, jeg ved det ikke, for det var meget, meget specielt i hvert fald at køre op i de bjerge om natten. Fordi nu var det altså klokken blevet nat. Men vi får forseret de her bjerge. Kommer om på den anden side af bjergene. Og så kommer vi til den græske. Ja, så ser vi bare, det er lige før den står med en glorie på den græske grænse. Og den græske grænse. Og vi kommer op til den græske, op til den her bum. Og der sidder så en mand inde bagved, eller en politibetjent selvfølgelig, sidder inde bagved. Og siger, skal jeg se pas. Og hvor kommer I fra? Hvor kommer I fra? Jeg kan se, at jeres bil er tysk. Og så kommer vi jo med vores røde bedepas og siger, vi er danskere, vi kommer fra Danmark. Nå, okay. Hvor har I været? Hvor lang tid har I været i Albanien? Cirka 3,5 timer siden. Her er billetten. Vi er faktisk kommet direkte fra færgen. Ej, eller sådan rimelig, sådan lige lidt hård til at starte med. Men da han kunne se, at... Ja, vi kommer direkte derfra. Ja. Direkt fra den der færge der. Så trækker han lidt på smilebåndet, og sådan, velkommen til Grækenland. så de kendte nok også problemerne på den anden side af grænsen. Ja. Og faktisk var vi jo så hvad kan man sige, oprørt over den tur der, så vi tænkte, vi skal ikke engang være tæt på Albanien. Nej. Hvis vi skal sove, så bliver vi nødt til at køre længere. Ja, det gør vi jo ikke en halv times tid længere. Ja, for vi skal ikke sove i vejkanten eller noget som helst, hvis der nu kommer nogen over grænsen, eller nogen, der skal fra Grækenland tilbage til, eller noget. Så vi skulle i hvert fald være, hvor der var boede mennesker. Ja. Så det tog en halv times tid mere. Og så kom vi ind i en lille græsby, og der kørte vi, der kunne vi se, der var et torv, og vi tænkte, vi ved ikke, om vi må parkere her eller ej. Nej. Men vi kører bare ind. Nu er vi helt døde trætte. Så tager vi den, når vi vågner. Kører ind til siden, og så får vi noget søvn. Ja. Og så næste morgen. Der vågner vi jo så op til den sødeste,
lille, bitte, bitte, bitte græske by. Ja. Lige uden. Torvet var lige uden for kirken. Og... Ja, og vi forholdt faktisk på kirketorvet. Ja. Lige uden for kirken viste det sig. Og det var så langt ude på landet, sådan så at folk havde sådan stimpet lidt sammen for at se, hvem var de her mennesker. Det var godt for at se giraffen, ja, som man siger, ikke? Det var, det var jo... Så, altså, altså det her, det er vores eneste tur, som vi overhovedet har været i Østlandene, og den har egentlig ikke... Nej, det er ikke rigtig skudhul. Den har egentlig ikke givet os super meget lyst til at prøve igen. Fordi igen, det der med at kigge sig over skulderen og være på vagt hele tiden og sådan noget, det er ikke, nej, det er ikke det, rigtig os. Det er, det er heller ikke os at være inde, hvor der er en masse andre mennesker hele tiden. Nej. Så det er jo et valg, som vi har taget ikke at tage til Østlandene, fordi... Ja, ja, nu skal du jo ikke... Det er jo ikke det er så meget fordomsfuldt, men det er jo fordi under naturen har vi jo stødt på forskellige steder, både i Frankrig og i Tyskland. Ja, de er alle steder. Det er jo alle steder, de her lidt luskede steder, hvor man tænker, ej, her skal jeg faktisk... Det er sådan en mavefornemmelse, man får. Ja. Og kigger på, hvad er det for en klientel, der er lige på den her camperplads, eller det her sted, hvor der holder mange. Ja. Så man når, man lærer sådan lidt at se, hvor er det sikkert at holde. Altså, vi har haft to indbrud, ikke? Så vi har også lært ikke at tænke, om det går nok, i stedet for så hellere være ekstra sikker, ikke? Lås af, før man lige går ind og handler, eller også selvom man bare lige skal ind noget, ikke? Ja. Og lad være med at tage på fricamping på landet i Albanien. Nej, det vil jeg heller ikke. Det. Nu skal man virkelig være sikker på, at man er bevæbnet nok, eller kører en mindre tank. Ja. Så det var vores smuttur til Albanien. Ja. Og... ja, igennem Albanien. Oh, ja. Så kom vi til Grækenland. Der har vi faktisk også historier. Ja, det har vi. Der har vi mange gode historier Grækenland er bare lige så lækker. Det er super lækker. Men også lige så forfærdeligt. Der er forfærdelige ting, og der er super skønne ting. Ja. Og virkelig dejlige heldigvis ting. Heldigvis flest skønne ting. Ja. Så, men det må blive en anden video, ellers det gør så kan det. Vi jo sidde her hele dagen. Ja. Så håber I lige har nydt vores hyggelige tur igennem. Vores hurtige Albanien. Lille smuttur igennem Albanien. Ja. Og det er derfor, der ikke er ret mange billeder og video fra den tur, fordi det gælder altså bare om at holde på rattet og Eva holde fast på sædet. Så det var alt, hvad vi så havde for i dag. Ja. Så, tak fordi I kiggede med. Ja, det var skønt at have med. Så. Til næste gang. Ja. Hej. Hej.